Det har været trolde, lige så længe som der har været mennesker. Der findes ikke trolde. Jeg leder efter en pige på flugt. Han vil slå mig ihjel. Vi må aflyse brylluppet. Rasmus og jeg bliver gift, og der er ikke noget, I kan gøre ved det. Jeg ville ønske, jeg havde en familie som dig. Jeg er glad for at have en veninde ligesom dig. Din veninde er en trolde. Enten jager du din veninde bort. Hvad det? Eller også mister du hele din familie. Jeg bliver til en trold. Hvad er det, der er så morsomt? Tak fordi du passer på mig. Blandt andet passer på hinanden.